Det er Dansk Minecraft Elve her. Og det her, det er første afsnit på Skatter på serveren. Og vi har fået bygget mange store ting og små ting. De små ting, de er gode i byen. De passer rigtig godt ind. Og de store ting, de er også meget fede. Så tak for, at de har bygget dem. Så har vi fået et supermarked og en minigolfbane. Vi har også fået et diskotek, og spawnstedet, det er på den der stenplade, der er derovre. Og så har vi skyscraper, og den har jeg sørget for, at den er kommet. Og så har vi fået et hotel, og det er rigtig godt, at vi har fået det hotel. Og vi har også den der glas skyscraper. Den er også god i byen. Den kan man virkelig se. Og sådan den er glas. Og så den her store ting. Den har mig og min storebror lavet. Og vi ses. Hej.